mig, der er det der. Min seng var ikke ordnet. Ikke spørg hvorfor. Vi ses. I må nyde videoen. Ja. Sammen og velkommen til den her video. I dag skal jeg lave en face reveal. Jeg har min ven Buddy med mig. Han finder på mine videoidéer. Hej. Ja, nu sagde han ikke hej. Men nu laver vi lige en face reveal. 3, vent. Jeg glemte noget. Hvad er det? Like og subscribe med klokken. Okay. 3, 2, 1, nu. Hej. Det er min ting. Og min ven Buddy. Hej Buddy. Hej. Det er ikke mig, der siger det. Hvis jeg har i jeres fantasi, så ved I, at det er ham, der siger det. Men han finder på videoidéerne, ikke? Ja. Du skal lige høre. Du skal sige noget. Ikke høre. Du skal sige noget, okay? Ja. Okay. Hvordan finder du på videoidéerne? Jeg tager din hjerne ud, og så kigger jeg i den. Au! Hallo, hvorfor gjorde du det? Ja. Hvad kan der ske? Han skal til hospitalet. Nej, det er sjovt. Ikke ring. Jeg er ikke okay. Ring. Nej. Vi ses. Hej.